This summer at Sheffield Doc Fest, we were lucky enough to be able to sit down with Signe Bürger Sørensen, the Danish producer behind two of the most significant documentaries of the last 10 years, Joshua Oppenheimer's The Act of Killing and its companion piece The Look of Silence. Receiving massive critical acclaim, the films paint a vivid picture of a country still deeply affected by the horrendous genocide committed in 1965-66. We had a chat with Signe about the films, the reaction they provoked in Indonesia, and even a little bit about Signe herself. En film er en stærk film, hvis jeg både kan mærke det menneske, som har lavet filmen, gennem filmen, altså at jeg kan mærke deres engagement, men jeg kan også mærke deres æstetiske vilje og deres vision for, hvad er det her for et projekt. Jeg kan mærke en respekt for de medvirkende. Jeg kan også mærke, at instruktøren har formået at få de medvirkende til at åbne op, og de rent faktisk har lyst til at dele deres historie, hvad det end måtte være, med et publikum. Så synes jeg, altså, så er vi i nærheden af noget, der begynder at fungere. Der var lige præcis den konstellation, som jeg snakker om. Der var en instruktør med en fantastisk, meget præcis vision. Den vision indeholder ligesom den historie, han gerne vil fortælle om, hvordan det var, at de her dødspatruljefolk så sig selv. Og de billeder, de havde sig selv inde i hovedet, der har han lige præcis fundet en filmisk måde, kunne man sige, at fremkalde de billeder på, ved at de laver de her fiktionsscener, men ved at han samtidig holder fast i også at filme, hvordan de laver dem, og hvordan de diskuterer om dem, for det er jo virkelig det, der er det centrale. Så på en eller anden måde, så synes jeg, at det vi nogle gange har kaldt the documentary of the imagination. Altså jeg synes, han nærmest opfandt en genre eller en måde at filme lige præcis det her på, som i den grad gav mening for det her tema og for måden de her karakterer levede i den virkelighed, som de levede i, og det politiske lå i at komme med et modbillede til det, der havde været den dominerende diskurs i Indonesien i alle de her mange år, som pludselig gav plads til de overlevendes billeder også skulle være der gennem The Look of Silence. Ikke? Så jeg synes, altså hele projektet havde og har alle de elementer, som jeg allermest holder af. Og det, selvfølgelig kunne jeg ikke have sagt dengang, jamen der vil komme 2 film, og den ene hedder The Act of Killing, og den anden hedder The Look of Silence, men jeg vidste fra starten, første gang jeg mødte Josh og snakkede med ham, at jamen vi vil lave 2 film. Vi har de her 2 perspektiver, og der er elementer til, og han har idéer til, hvordan vi kan bygge det her op. Og det vil jeg rigtig gerne være en del af. Altså, så på den måde var det bare et projekt, som sags bare 2.